Hej Tom, og velkommen til en ny episode om Kevin VM titel med min slight twist. Som I kan se, det her bliver min nye hold for nu. Jeg kører med Leno på mål, Ricardo Pereira, Puyol, Icon, Umtiti og Boateng og Jordi Alba, Matuidi, Kante, Pogba, Mbappe og Griezmann. Grunden til at jeg gjort det, og har fjernet Ronaldo og Jesus og Neymar, Agüero og Dybala er fordi, siden jeg vandt VM til med det der hold, jeg tænkte, jeg vil gøre det lidt mere svært for mig selv. Jeg vil prøve at gøre en med hver kontinent. Så jeg starter med Europa, og så arbejder jeg mig videre fra Europa, Sydamerika, Afrika, Nordamerika og så der Ocean. Hvis jeg ikke har nok, så vil jeg prøve at åbne nogle flere pakker. Og fra nu af kan jeg ikke længere åbne sådan en halvkopakke, før jeg har vundet VM med det hold der. Men vi får lov til at, for nu af hver eneste gang vi starter med en ny kontinent, vi får lov til at åbne én pakke for den kontinent, der ser, hvis vi kan forbedre med det hold der. Det bliver en border. Det bliver en enkel. Tysk. Vesterbak. Hector. Alle dem jeg ikke har brug for, som for eksempel alle dem som er min starter 11, som, åh ja, det er rigtig 3. Åh, platten har du Hector på samme tid, wow, og Langos. Alle dem her for eksempel, den kommer jeg til at putte ind i en sydamerikansk SBC. Så lad os se for eksempel, jeg har ikke nok. Og Icon Ronaldo gælder ikke. Eller jo, det gør han, siden jeg bruger Icon Puyol. Nej, vent. Jo, for det er det, så bliver alt for svært for mig at bygge en hel Icon hold. Så vi må gerne bruge én Icon. Så for eksempel, hvis jeg både Ronaldinho og Icon Ronaldo, jeg må kun bruge én af dem. Så ja, det er basically reglerne for nu. Så jeg vil, jeg håber, I vil se mere til det her. Jeg vil spille de første tre gruppespilkampe, som jeg gør hver episode. Og så bagefter finder vi ud af, hvad der sker. Hvis jeg har ikke coinsene nok til at lave det, vil jeg spille noget offline. Så hvis jeg lige pludselig ser, at min offline går meget mere op. Eller min spiller for eksempel, hvis jeg har Eriksen til at lave 25 mål for eksempel. Så det er kun fordi, jeg spiller offline, så jeg kan få coinsene til, at jeg kan lave det til den til denne serie. Så ja, det var det reglerne for nu. Lad os begynde med vores første kamp. Okay, lad os begynde med vores første kamp, og vi skal med et okay hold, et okay europæisk hold med Jamie Vardy, Chris Lingard, Tolisso, Danilo Pereira, Mendy, Vertonghen, Carvajal, Carvajal, Botland, Miralas og Danilo Pereira. Det viser ret godt hold. Lad os begynde med vores første halvleg. Mbappe, jo, dommer, hallo, tak for det. Giv mig det her frispark, mange tak. Nej. Nej, åh. Ricardo Pereira, Kante. Mbappe, there we go, 8-0. Sådan der, Mbappe. Okay, sådan der, der er det første mål. Det der er en Mbappe. Griezmann. Kan du gøre det 2-0? Mange tak. 2-0 efter 9 minutter, sådan der skal det gøres, mand. There you go. Oh my god, Pogba! Hvordan kunne du skubbe Griezmann på den måde, bro? Sådan der, mand. 2-0. Griezmann, det er dig. Du hurtigere med alle sammen, du hurtigere med dem alle sammen. Griezmann, det er dig. Oh. Og der mål. 3-0. Sådan der, Griezmann. Sådan der, mand. Sådan der, Griezmann. Han sender mål, det her opgør, mand. Hvad siger du til det, Kante? Åh, jeg håber lige. Kan jeg lige få måske skåret det 4 her? Åh, Mbappe. Åh. Åh.
Oh. Nej! Okay, ikke en dårlig første leg. Lad os håbe, vi kan holde den anden halvleg. Okay, lad os begynde med anden halvleg. Ja, med anden halvleg den her kamp. Mbappé, åh. Pogba, there we go, der er vi 4-0 målet. Pogba. Sådan der, mand. Pogba er et bedste at spille. Pogba er bare et bedste at spille, mand. Mbappé. Griezmann. Mbappé. Griezmann. 5-0. Hvorfor kvier han bare ikke ham her? Okay. Let's see. Nej. Nej, oh, okay, den gik igen. Griezmann hat-trick. Dommer. Åh, Mbappé. Oh. Det er fint taklet. Oh. Okay. Okay. Hvad skal du nu? Okay. Vi lader. Tak, dommer. Okay. Der vil gå Griezmann for hans 4 mål, og mange tak. Man ved bare, når man er i den position med Griezmann, eller den slags spiller, den går bare ind. Okay, det var hans 4 mål. Det er sjovt, at det hele er, det er Griezmann, der lavede forskellen. Puyol, Pogba, Griezmann. Nej. Leno. Leno, har du lyst til at tage et eller andet? Ja, du får ikke lov. Prøv at tænke. Åh, come on. Nej! Åh, hvis det ikke var rød kort. Ikke var rød kort. Åh, okay. Tak, dommer. Tøs. Okay. Piss off med den dommer der. Synes, den dommer giver ret mange frispark, strafspark til ham. Jeg skulle ikke have lukket firmaet ind. Det er det, det er dig. Og
Det er dig, Leno. Godt taklet. Og til dig, Griezmann. Matuidi. Nej, Matuidi! Pogba. Pogba! Oh. Okay, så er den der, så vandt vi vores første kamp med ned og næppe, jeg vil sige. Så det kan være bedre defensivt, men vi spiller også med teammanden. Så ja, lad os se, hvad vi får i vores første pakke. Lad os se, hvad vi får i vores første pakke. Åh, det bliver ikke engang bort og skøn. Dejligt at vide det der, jeg. Argentinsk angriber, er det Prato? Nå, det er Benedetto. Okay, så vi får en sådan mekanisk angriber nu. Jeg ønsker, at vi godt kunne lave flere hold det her. Men ja, lad os se, vi i kamp nummer 2, vi kan vinde den også. Okay, lad os se, vi på i kamp nummer 2. Oh my god, for et hold. Jesus Christ, Pelle, Ronaldinho, Mateus, Maradona, Bobby Moore, Blanc, Neuer, Walker, Marcelo, Messi og Neymar. Jesus Christ. There we go. Nej. Nej! Oh. Ah, Pelle scorede 1-0, mand. Okay, jeg skal... Ikke en... Ah, en irriterende første leg. Jeg tror, vi godt kan vinde anden her leg. Hvad lader du aftage vind? Nej. Oh my god. Oh my god, man. Mbappé. Kante. Det er Mbappé. There we go, Boateng. Okay, jeg vil gerne have haft den bold der tilbage, men det spiller vi ikke hammer. Lad os se. Lad os se. Åh, det er Griezmann. Griezmann. Tog det Alba. Kante. Kom on. En eller anden kommer over og hjælp mig. Kom on. Yes! Yes, Mbappé! Yes! 90. minut! Mbappé! Yes! There we go, man! Mbappé! Yes, Mbappé! Yes! Sådan der, mand. Så ser det ud til, at vi går videre, mand. Så skal vi bare et point i sidste kamp. Okay. Lad os se, hvad får vi i pakken her. Come on. Yes, det bliver en border. Kan det være en sød amerikansk? Argentinsk angriber. Åh. Oh. Akkart igen. Skønt.
Åh nej, jeg har ham ikke igen. Skønt, jeg pakkede Akardi. Så bruger jeg bare ham i mit hold. Den ham eller Aguero. Okay, det er simpelthen min sidste kamp, og det er et godt hold. Lewandowski, Kane, Mertens og Kocha Icon, Müller, Rudi CDM, Digne, Sabi Sennerbach, Rudiger, Mario Fernandes og Rui Patricio. Nej, undskyld, Anthony Lopez. Lad os begynde med den her kamp her. Griezmann. Nej. Nej, okay. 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 Griezmann. Er det... Okay, hvad er det med den bold, der bliver ved med noget sammen? Come on, yay. Hvad er det med den bold, der bliver ved med noget sammen, mand? Jeg prøver at clear den. Det rammer, han spiller, så går det lige til Kane. Prøv at se der. Okay. Det er ikke Griezmann. Wow. Okay. Nej. Okay, han skyder mig lige nu. Jeg bagede 4-0. Lad os se. Mbappe. Wow. Okay. Gider nogen af jer rigtig, hvad skal jeg lave? Okay, Kane kommer forbi en med nemhed, kommer forbi en anden med nemhed. Godt tak som til. Oh my god. Endelig, man. Okay, det var en forfærdelig første leg. Jeg tror ikke, vi kan lave en comeback for det der. Han er bedre end mig, ham her. Godt, lad os begynde med den sidste kamp for nu. Og forhåbentlig det ikke bliver alt for slag. Nå, okay, det var en aflæring, men okay, Pogba. Okay, Griezmann får den her med sig igen. Okay, jeg takler ham hvad? Hvor mange gange nu? Sæt dig ned, endelig. Pogba. Dembélé. Mbappé. Griezmann. Hvad? Rudiger, har du lyst til at sætte dig ned? Dembélé. Godt se. Tilbage. Pogba. Sådan der. Der har vi den.
Derfor har vi den første kamp. Nej. Pogba. Nu prøver vi tilbage til Pogba. Griezmann. Nej! Pogba. Yes, 4-2. Sådan der, Pogba. Lad os se. Mbappé. Tomvind. Yes, 4-3. Come on. Sidste kvarter tilbage. Come on. Come on. Nej. Oh, damn it, man. Oh, damn it. Wow, han syser mig for meget. Okay, ja. Jeg syser mig bare en lille smule. Han syser mig vildt meget med Griezmann. Jeg troede, af en eller anden grund troede, det der var Jamie Vardy. Han skubber det der. Okay. Fint, du er ikke den eneste, der kan finde ud af det her. Oh, det er dig, Griezmann. Tovind, yes! Bliv syssel, come on, 5-4. Okay, vi mangler et mål mere. Bare sat det hele. Og han går offensivt, det kan jeg godt lide at se. Det gør han ikke. Højt pres. Højt pres for filen, siger jeg. Oh, det er dig. Det er nu. Det er nu eller aldrig. Dommer? Der er ikke noget der. Der er lidt at vide. Damn it! Okay, vi tabte den kamp der 5-4. Han var heldig. Han heller ikke tændt John, mand. Åh, godt, vi gik videre. Sådan der, mand. Okay, jeg slutter denne episode med 4 pakker. 2 enspillerpakker, en luksuspakke og en sydamerikansk pakke. Jeg kommer til at lave en par SBC'er med sydamerikanske spillere, men... Åh, du bliver ikke bort og dejligt at vide. Kan du dømme, at du bliver en sydamerikansk spiller? Nej, du bliver en afrikansk spiller. Det er godt at vide. Alle de spillere, som ikke er fra Sydamerika, dem kommer jeg til at bruge en SBC. Jeg ved ikke, du spiller pakke nummer 2. Enspillerpakke nummer 2. Det bliver heller ikke border, okay. Moreno. Okay, så er CDH, fair nok. Nordamerikansk kunne jeg godt bruge med Mexico og alt det der. Så kunne jeg godt bruge dem. Okay, så får vi her i vores sydamerikanske pakker. Come on. Det bliver en border. Double border endda, come on. Prøv ikke med en duplikat. Argentina. Center back. Det var Tomain Daddy, ikke? Yes! Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har pakket om. Og jeg er glad for, at jeg har pakket om, for jeg tror ikke, han har en duplikat. EA. Hey. Har I lyst til at lade mig se min pakke? EA? Hallo? Jeg ved ikke, jeg synes, det er sjovt, hvordan jeg snakker til EA, som om det er en anden person. Okay, det virker som en kort, du skal tage af. Og Lima og Lavetti, dejligt at vide. Okay, lad os se, hvad vi får vores sidste pakke for nu. Den bliver ved med at sige der. Ja, den. Loading screen. Hvad bliver det for en? Det bliver en border, det er jeg glad for. Det bliver bare den ene spiller. Damn it. No. Og det er Tyskland sender bakke. Det bruger jeg tænke igen, er det ikke? Hvorfor havde jeg det brug for dem, det ville være Boateng? Okay, kan jeg det vildt få siden nogen tid mekaniske spillere? Danny Welbeck! Nah, han er en alt for god spiller.
Sindssygt duplikat lærer. Og ved du hvad, jeg laver en, jeg køber en pakke for nu. Alle sydamerikanske spillere kan jeg beholde, mens resten sender tilbage til klubben. Nej, mens resten bruger en SBC. Så ser vi, hvad får vi den her. Danmark. Sender bak. Christensen. Okay. Fair nok. Nogle sydamerikanske spillere her. Og vi har fået Cancelo, skønt. Og Chora, ham vil jeg ikke bruge en SPC, fordi ham ved jeg kommer til at bruge. Oh my god, prøv at se hans navn. Markusevski. Åh, det ser rent faktisk ret godt. Og en luksus guldpakke for den anden. My god, det er tough forever. Hallo? Oh my god, sker der igen? Okay, men I ved hvad jeg får i pakkerne. Jeg vil prøve at se, hvis jeg kan nå at lave en sydamerikansk hold til næsten, indtil jeg vinder det hele med det europæiske hold. Og det vil jeg blive ved med at gøre med alle forskellige kontinenter. Så ja, jeg håber, at I nyder en ny serie. Hvis I lige var like, subscribe til kanalen til her, og så må jeg fortsætte en rigtig god dag.